Hej og velkommen. I dag skal vi arbejde med dit indre barn. Luk dine øjne. Og forestil dig dit indre barn. Hvor gammel er barnet? Hvor befinder I jer henne? Lav et trygt rum for dit barn. Forestil dig, at du siger det her til dit indre barn, eller skriver et brev til det. Kære indre barn, jeg ved, at du er bange. Jeg ved, at du er træt af at være stærk hele tiden. Jeg ved, at du i lang tid har levet i noget, som ikke har været godt for dig. Du har måske været ængstelig, bange, ikke følt dig sikker. Og forestil jer nu, hvad I siger til jeres indre barn. Men jeg vil sige noget vigtigt til dig nu. Du er ikke alene. Jeg er her med dig. Nu er der en, som vil beskytte dig for altid. Som vil lytte til dig, og som vil tage hånd om dig. Du skal ikke længere overleve. Du skal ikke være bange mere. Du skal ikke være bange for, at nogen forlader dig. Eller gør noget andet imod dig. Det du oplever, som har været det værste for dig, og som du har været bange for. Og du skal heller ikke være bange for, at du ikke lykkes. Du er god. Du er god nok, som den du er. Du er værdig. Træk vejret. Du fortjener kærlighed. Du fortjener at være sikker. Du fortjener tryghed. Du fortjener at være rolig. Jeg tillader det her rum for dig, så du kan være afslappet. Du har lov at være afslappet.
Du har været lov til at trække vejret langsomt og roligt. Du har lov til at have tro på, at alt nok skal gå. Jeg giver dig lov til at tro på mig og på, at omverdenen er et godt sted at være. Der sker ingenting. Alt er ligesom det skal være. Der sker intet dårligt lige nu og her. Lige nu er du i fuld sikkerhed. Jeg er hos dig. Verden er meget større end bare din situation lige nu. Jeg lover dig. Jeg tager vare om dig. Jeg tager hånd om dig. Jeg vil lytte til dig. Jeg vil elske dig. Og jeg vil aldrig nogensinde gå fra dig igen. Træk vejret. Dybt ind og pust ud igen. Du kan slappe af i din krop. Alt skal nok ordne sig. Og se hvordan det lille barn er glad. Måske vil det vise dig noget, måske vil det lege. Og se hvordan du tager dit barn med dig ind i hjertet. Gemmer det. Og du tager vare om det. Du tager hånd om det. Du elsker det. Med kærlighed. Dit voksne jeg. Det er en del af dig nu. Du kan åbne dine øjne. Se 5 ting i rummet. Læg mærke til 5 ting i det rum, du befinder dig i. Stræk ud. Stræk lidt ud. Det er som en kat. Alt skal nok gå i orden. Nu har du kærlighed til dig selv. Alt er ligesom det skal være. Jeg ønsker dig en rigtig dejlig dag. Og på gensyn.